Nu må du gå ind. Der var lyskost, og man kører et, man kan køre og arbejder, og jo til Blindvej. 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 Og man skal ikke køre den der vej. Og må ikke dreje til venstre. Mm. Har du set der, hvor bilen står? Oppe på kommoden? Det er lidt så svært. Så kan du køre med bilerne der. Ikke den der. Ikke toget.